Filmen, der hedder Far til Fire, tilbage til naturen, er optaget i de fynske skove. Og så skulle man også tro, at alle lydene er optaget i naturen, men det er langt fra tilfældet. Lydspecialisterne bag den her film, de holder til i Svendborg, inde i et rum fyldt med mærkværdige dimsedutter. Og de her genstande er så enten blevet vippet, rullet eller slået i stykker for at nå frem til den helt rigtige lyd til filmen. Lars Schmidt på jagt. Meget godt. På jagt efter en helt særlig lyd. Det er på en sejlbåd, så vi skal have fat i nogle sejl. Han er en såkaldt foley artist, en specialist i lydeffekter til film. Det er alle vores remedier, når vi skal lave foley, og det er faktisk ikke rod. Effekter, som ofte bliver optaget indendørs her i studiet. Hvis vi eksempelvis skal have et sejl, der revner, så kan vi få en masse støj udefra, så er det meget lettere at sige. Under selve filmoptagelserne fokuserer lydfolkene på replikkerne. Lige mine ord! Derfor skal diverse lydbider optages bagefter. Her demonstrerer de, hvordan. Banditterne her, de kører ind i en festpæl. Så har vi så tænkt os at vælte den store træstamme. Du kører bare. Og sådan lyder det i filmen. Annika i Far til Fire, hun trækker jo sin kniv på et tidspunkt, så det blev. Så er det hele op ad trappe. Yes. Her er det lille Pers store søster Søs, der går op ad trappen. Selvom filmteknologien i dag er yderst avanceret, kræver en moderne spillefilm stadig, at en som Lars Schmidt går på trapper og optager slagsmål. Det siger ikke nok. Så hjælper vi lidt på vej, det kan jeg selvvis være med. En computer kan ikke lave lydene lige så ægte. Det her det er meget mere kreativt og meget bedre. Og lydene er vigtige i en film. Hvis du ser en isterning ryge ned i et glas, så vil du hjælpe meget mere, at det samtidig siger. Lyd er jo ligesom meget med til at give billeder, som billeder i sig selv er. I dag er Lars Schmidt så på jagt efter lydene til næste Far til Fire-film, der foregår på havet. Vi har nogle ting, der ryger over bord og ryger i vandet, så vi kan have det ligesom under vandet, hvor det bobler. Lydmissionen ser ud til at lykkes. Og den er faktisk rigtig god, den her. Lydspecialisterne var cirka 900 timer om at producere lyd til Far til Fire, tilbage til naturen. Og den film, den har premiere i morgen.